kunne godt lige have op i angivet, kan du mærke det? Ja. Godt herover, altså, ikke? Vi skal ikke ind til Statoil, vel? Nej. Det kan du se, lige nu kører du i modkørende så der skulle lige have været lidt herover først, ikke? Så giver du den gas. Så kan du godt køre derud. Og så lige fra den lidt af, stille og roligt, så godt. Trækker herover, kobling ned. Så er stik her. Du skal jo holde tilbage, for du har forhindring i din side, ikke? Så vi skal ikke give mere igen. Kommer bil hernede, sikkert. Det havde jeg ikke set. Først her. Det er derfor vigtigt, at vi kigger rigtig godt til begge sider, ikke? Så. Skal vi se. Den her er der meget plads, her. Ja, det synes du måske ikke. Jeg vil ikke lide det her, hvor der er sådan en plads. Og her se bare. Kører du bare stille og roligt. Godt. Så får du ikke dreje over, når du kigger, ikke?